Her hos Asbjørn Biler, Søgaard Cykler og Carbiol Holbæk, der forstår vi vigtigheden i at støtte op omkring det lokalsamfund, som vi selv er vokset op i. Derfor støtter vi op om de lokale sportsudøvere, som er hjertet og pulsen i vores område. Fra fodbold til håndbold, cykling til rally, vi er stolte af at være en del af jeres rejse mod succesen. Vi støtter op om dem, som tør satse alt og gå all in og give sig selv 100% til deres sport. Hos os handler det ikke kun om biler og cykler. Det handler om at investere i vores fremtid. Så husk næste gang du kommer forbi Asbjørn Biler, Søgaard Cykler eller Carbiol Holbæk, så er det ikke kun for at handle med os, så er det også for at investere i vores lokalsamfund.